Så skal vi til vores serie om foreningslivet, der er under pres. De små klubber har svært ved at holde på medlemmerne, men sådan er det ikke alle steder. En lille stationsby på Falster. Umiddelbart en ubetydelig plet på landkortet, men der er også en anden side af Eskilstrup. Vi befinder os lige midt i en af gymnastikkens højborge. Herude er foreningskrisen aflyst, og medlemmerne strømmer til. Blandt andet på grund af ham her. Dag, jeg er Torben Thesen, og jeg er formand for gymnastikken. Han er gavmild, han er omsorgsfuld, han er bare så sød. 5, 6, 7, 8 venstre. Torben Mathisen er populær i Eskilstrup GF. Han er både formand og træner, og i høj grad manden, der har gjort klubben til et attraktivt sted for ambitiøse gymnaster fra hele Lolland Falster og Sydsjælland. Det er et rigtig godt sted at have her i Eskilstrup. Og der er gode muligheder, og så har de et godt ry også. Sådan er jeg. Klubben tæller i dag 350 medlemmer, og ikke så få af dem kan fremvise både danske og nordiske mesterskaber. Men hvad er det, der får en frivillig leder til at bruge 13-14 timer hver uge på gymnastikken? Det er jo her, jeg ligesom er glad ved at være. Det er her, jeg får energien. Det er der, jeg er mere glad ved at køre hjem herfra. Og det er jo et tegn på, at jeg har det godt ved at være omgivet af en masse unge mennesker. Så der skulle gerne ske noget, håber jeg, næste weekend. Ja. Han er helt klart en ildsjæl, og han er god til at trække, han er god til at finde andre ildsjæle, eller tænde lyse i dem i hvert fald, og få dem med op, og det er vel nok det største, for det hjælper jo ikke ret meget med en ildsjæl. Altså det hjælper jo ikke ret meget, at der kun er en soldat tilbage, som sætter fanen på bjergtoppen og man råber i øen. Det er jo med at få så mange med som muligt, og det er han god til. Det er hans absolut force, det er for mange med. Sådan, det er det bedste, du nogensinde har lavet. Er du klar over det? Jeg synes ikke selv, jeg er en ildsjæl, fordi jeg er jo den, jeg er, og har en masse energi at give af. Det er også dejligt, at vi får nogle gode resultater med vores forening, med at vi vinder nogle mesterskaber, men det er ikke det vigtigste. Det vigtigste, det er processen. Det er processen for de unge mennesker, at de synes, det er sjovt også at blive nummer 4. Og det er meget vigtigt for mig, at de synes, altså, at det skal være sjovt at gå til gymnastik her i Eskilstrup. Er det godt? God hånd på, Louise. Jeg vil have meget svært. Der vil være et stort tomrum. Det er jeg sikker på. Hvis ikke jeg havde gymnastikken, så vil der være et enormt tomrum i mig. Den her springhal her bygger vi jo med fri arbejdskraft i år 2000. Jeg har selv været med til at lægge det halvgulv, sætte lamper op, og så videre, så videre. Det betyder rigtig meget for mig. Så skal vi gøre hver gang.